Min interesse for wrestling i sin tid startede med, at jeg så Saturday Night's Main Event, der lå på et bånd efter en film, jeg havde fået optaget på Salit TV for en af min fars arbejdskammerater. Og så Hulk Hogan og tænkte, sat, det skulle lige også, det var pokker, så havde jeg godt nok set et sted før, så fandt jeg ud af, det var Rocky 3. Og så blev jeg bidt af det her skue, det var wrestling. Ja, så hang det bare ved, så fik jeg hende til at optage alle mulige Saturday Night's Main Event, Superstars, Wrestling Challenge, det hele der var, og så er det bare hængt på lige siden, og det var faktisk i 1986. Så opstod muligheden for at gøre det selv. Og siden det, så har jeg gået fra at være wrestler til manager og kommentator og det hele, som jeg er nu. Jeg tror, jeg har set ham wrestle en gang. Utrolig ringe wrestler. Tag team med Mr. Pay-per-view, det var rimelig hårdt, fordi jeg skulle jo bære hele holdet selv. Det var ikke meget, han kom med til det tag team, så det er hårdt at lave tag team med en skadet gammel mand. Det er hjertemassage. Ja, det. Og igen. Jeg tror, det hjerte, det er både stoppet og kunne stå igen. Læg mærke til den der skønne krop. Min store rolle i wrestling i dag i Danmark, det er, at jeg er manager Pay-per-view Enterprises. Jeg er jo uden tvivl den mest fætterede mand i dansk wrestling. Inden for dansk wrestling. Fordi at folk er misundelige på mig, fordi jeg har en gave, som ikke ret mange andre har. Det er, at jeg har ordet i min magt. Hvad hvis nu Kimball, han finder en anden modstander? Hvordan har han med det? Han er fra Odense. Chancen for, at han finder en, der vil være sammen med ham, den er omkring på størrelse med din penis. Her er vi jo ind i ringen. Slår ham i ryggen med en skraldebøtte af en anden. Ja, gik jeg lige ud med skraldet der. Mr. Pay-per-view har da haft en lidt succes som manager, det kan man da ikke tage fra ham. Men jeg bryder mig ikke om ham, og har aldrig gjort det. Som manager var han fint nok, men igen, lidt ligesom Quentin Carpenter, så får de lige pludselig en stor ego, når det går for godt. Og så det er lidt skidt, hvis manageren tror, han er bedre end wrestler. Og så er kommentator sammen med Michael Madsen, så jeg prøver på at få ham igennem de forskellige interviews og shows og sådan noget, fordi det er jo mig, der den førende mand, ikke? The leading guy. Jamen altså, Paul er jo en kommentator, der nogle gange har en lidt underlig fortolkning af reglerne og sådan noget. Der må jeg også prøve ligesom at vise ham, hvordan det egentlig hænger sammen. Hvilket han så ikke rigtig hører efter, når jeg prøver på at forklare ham. Men altså, Paul har jo sin egen stil, og jeg har min egen stil, og jeg synes, de kører egentlig sådan rimelig godt sammen. Han plejer jo sådan at være lidt, skal vi sige, ikke sådan helt være fair måske, men altså, han er altid... Han siger altid sin mening, og det er man nødt til at respektere. Plus, at det er så mig, der står for det hele sammen med Kim Tinding. Og ringer nok kromorne. Yes. Yes, you have. It's a square. If you just keep driving around, you'll end up where you started. You really are German, right? Yeah, the water tower. That's a water tower. Yeah. Yeah, that's very gay. Yeah. See you. Tysker, men de kan bare ikke finde vej. Hvis vi arbejder hårdt, Kim Tinding og jeg, med alle folk omkring os, danske wrestlere og udenlandske wrestlere, de arbejder hårdt, så er der ingen grænser for, hvor populært vi gør wrestling. Men det kræver hårdt arbejde. Det er hårdt arbejde. Det er slid og slæb, stress, dårlig økonomi, mangel på sponsorer. Men vi tror på det. Vi kæmper for sagen, og nu giver vi den skalle, så må vi se, hvad fremtiden bringer. Mr. Pay-per-view. Mr. Pay-per-view. People have been trying to sum him up in one word for years. It's one word? Jeez. I know it's a tough one. Make it good. Nice guy. Huh? Me? You're ruining my image.